som du kunne høre i Sikker Nolsøs radioavis for et øjeblik siden, så bliver nyhederne i dag lidt om andre dage. Nogle er triste og nogle er gode nyheder. Men hvis du havde tændt for radioen for 153 år siden, så var det kæmpe forandringer, du havde kunnet høre. Den 4. december 1849 var der nemlig for første gang i historien folketingsvalg, som følger den første danske grundlov, der var vedtaget tidligere på året. Okay, der var så ikke radio dengang, men det er der i dag, og 1849 var svaret på dagens indgangsspørgsmål til Danmarks mester. En hel masse kunne klare det. 4 af dem er udtaget til dagens quiz, hvor temaet er 24 timer. Det vil sige aktuelle spørgsmål eller spørgsmål, der hører datoen til. Velkommen til programmet. Jeg hedder Kasper Friis og er vært for Danmarks mester. Radio havde vi her med et mandags stævnemøde, og dem vi har sat i stævne i tirsdagens første runde af Danmarksmester. Det er Anne Mathisen fra Møllerup og Henning Jørgensen fra Nørre Lønnelse, og det er Henning. Først velkommen til dig, Henning. Ja, tak. Og Nørre Lønnelse, så er vi på Fyn, er det ikke rigtigt? Ja, det er vi på Midtfyn. Midtfyn, hvad sker der i Midtfyn for? På Midtfyn, eller i Midtfyn for, hvad kalder I det selv? Ja, vi kalder det vel i Midtfyn, det ved jeg som ikke engang. Det er ikke tænkt over.
Men ja, hvad sker der? Der sker jo det, der sker nu der med jul og værk. Er du selv i gang med at gøre klar til julen nu, eller er det for tidligt for dig? Nej, jeg er så småt i gang, men det er ikke det helt store jo mere, som der har været. Hvorfor ikke? Nej, fordi vi har jo børnebørn, der er ved at blive lidt store og sådan, så... Men er okay, vi pynter derop, og vi holder der jul, som vi altid har gjort, så... Så jo, vi er så småt i gang. Og børnebørnene, de er store, det er så også, fordi du selv er ved at være en voksen mand jo. Og, jeg er ved at være godt op i årene, ja. og en pensionist, og hvad bruger du for din tid på? Jamen, jeg bruger lige i øjeblikket, da jeg så ned og hjælpe dem i Veststarte, og eftersatte Veststarte, et træsserværksted op nede i Ringe, hvor man kan lave forskellige ting med sine hænder og være sammen med folk, hvis man står og laver det. Og når du siger 60'er-værksted, så er det ikke fordi, det er ting fra 60'erne, I skal lave? Nej, det er fordi, man skal helst være over 60. Så derfor har man kaldt det sådan. Og der kan man lave lidt af hver, jo fugu og en kniv, og der vi har drejbænk, og der er høvl, og der er afkortersav, og der er fræser, og der er det hele. Ja. Vi er så ved at gøre værkstedet i stand nu. Vi maler og rent i øjeblikket. Har der ikke været noget værksted tidligere? Nej, det var, der har været en taxaforretning. Mettes Taxa i Ringen har været der. Og det har vi så lejet, eller ellers er. Men I ved så ikke noget om det er noget, som der er nogen, der er interesseret i det, så nu? Ikke andet end vi har sådan fået en del, der vi er jo sådan 10-12 frivillige, der går dernede, og så forventer vi så, at der kommer nogen, når vi sådan kommer i gang. Og hvornår premiere? Det er omkring januar, det tør ikke helt. Der blev også en datastue for dernede. Så. Om en måneds tid? Ja, så bliver det først. Så bliver det alvor. Så bliver det alvor. Jeg var lidt af alvor her i Danmarksmester. Henning, jeg skal også lige hilse på dine modstandere. Det er Anne Mathisen fra Gylderup-Borg i det sønderjyske. Velkommen til dig, Anne. Ja, tak. Og vi er ret langt sydpå med dig, er vi ikke det? Jo, det er vi. Vi er sådan cirka 10 km fra grænsen. Ja. Det er så en af de små grænseovergange, jo. Ja. Så, du er stadig ikke på arbejdsmarkedet, det er ikke rigtig forstået? Jo, det er, ja. Jeg er som hjemmesygeplejerske og kører herude i det her område, hvor vi bor. Så vi er et landområde, og jeg har sådan en turnus for 8 timer. Så har jeg kørt sådan 65 km for at komme til de forskellige. Går der sådan en, der er problemer i øjeblikket? Nej, i går aften, her aften var det godt. Så der, ja, det er jo så spørgsmål om den daler eller den vælter ned. Det var jo et af programmene i radioen i går, jo. Og der kom der meget sag lige der fra klokken 9 til vi sluttede. Men ikke noget, der var et problem egentlig, så det gik nok med det. Men når I skal køre i sådan et landområde, det er, så, er I så instrueret i, hvordan man gebærder sig i forhold til trafikken i den kolde periode? Ja, vi har været sådan en køreteknisk anlæg en gang, hvor vi skulle prøve at køre glatkørsel, men det er så ved at være nogle år siden. Så jeg tror nok, at man kan bruge i sådan en situation. Altså, jeg får nok problem til at vælge at køre langsomt. Så det er det jo ikke problem. Vi har ikke så mange muligheder herude på landet. Det er mere været inde i byen, hvor det er noget, der, når man bakker, og så er der et eller andet, der er på plads lige over. Det er det nu den. Så det går godt nok med det. Og hvad lavede du så på sådan en aften som i går? Det er overvejende, og vi har faktisk en hel del insulinpatienter, som skal have insulin der om aftenen. Og så er der nogen, der skal have foretaget et sårskift, og så har vi jo så måske nogle dårlige patienter, som skal hjælpes med at tænke sig ting. Det leger godt. Ja. Jeg er glad for at se dig, hvor jeg skal fra. Ja, det har jeg da indtryk af. Jeg er også glad for det, i hvert fald. Og jeg er glad for, at du er med i quizzen i dag, Anne. Jeg skal komme i gang med den her. Henning Jørgensen, der er nødt, så du får lov til at svare på spørgsmål først. Ja. Og det er jo altså en del aktuelle spørgsmål, vi har med at gøre her i dag. Javel. Regeringens plan for en bedre folkeskole er blevet fremlagt i dag, det kunne man høre i radioavisen her for ikke så længe siden. Og i den forbindelse har formanden for Danmarks Lærerforening udtrykt for, at han undrer sig over, hvorfor lærerne ikke er blevet mere inddraget i regeringens planer. Der er spørgsmålet, Henning Jørgensen, hvad er navnet på formanden, som kritiserer regeringens måde at håndtere planerne for en bedre folkeskole på? Hedder han Peter Ibsen, eller hedder han Jørgen Østergaard Jensen, eller hedder han Anders Brøndbo Christensen?
Han er Anders Brøndbo Christensen. Er det på tavlen med de første point her? Ja. Fra hvilket klassetrin skal de danske folkeskoleelever ifølge regeringens nye udspil begynde at modtage engelskundervisning? Skal man det fra 0. fra 1. eller fra 2. klasse? Fra 1. klasse. Det har du fuldstændig styr på. Det er du fået godt med i. Ja, ja. I går kom det frem, at Skat København har beslaglagt 1,25 ulovlige varer. De har fået en anonym henvendelse i weekenden, og 2 medarbejdere fra Skat København undersøgte det på et lager i Københavns Vestegn, og der var fyldt med ulovlige varer i det lager. Hvilken type varer var der tale om, Henning? Var det biler, tøj og sko, eller dåser med øl og sodavand? Det var det sidste dåser med øl og sodavand. Det var 3 hurtige point til dig. Henning, forklaret. Så er det så til gengæld din tur, Anne, til at spørge først. Og så handler det nu om et billede af en amerikansk politibetjent, der forærer en spontan gave til en hjemløs mand i New Yorks gader. Og de seneste par uger her, der er det billede sust verden rundt. Billedet det har pt. Over 600.000 likes, som det hedder, på Facebook. Sympatitilkendelse. Hvad er det, man kan se ud fra billedet, at betjenten forærer den hjemløse? Er det et par støvler, en sovepose eller en varm jakke? Det må blive gæt. Hvad gætter du så ud? En varm jakke. Ikke en varm jakke, det er et par støvler eller en sovepose, Henning. Så kunne jeg næsten forestille mig, at det var et par støvler. Ja, og det er nemlig det rigtige svar. Det er et par støvler. Men efter sigende, så har man hjemløse at gemme støvlerne væk, fordi de er Men Anne, du får et spørgsmål mere. Det så skidt til med den spanske økonomi, det har vi hørt en del om, men nu skulle der endelig være godt nyt på vej. Det er kriseramt EU-land, den nye euroredningsfond, ESM, der sætter et større milliardbeløb af sted til landet syd. Så bankerne kommer rette på hovedet igen. Men hvor stort et milliardbeløb fra bankerne, som modtaget er det 87 milliarder, 127 milliarder eller 296 milliarder. Hvad så er der mange penge? 87 eller 127 eller 296 milliarder? Det er i euro, siger du? Kroner. 296. 296 bringer dig dit første point, Anne. Det var stærkt. Og så handler det så nu her om et østasiatisk land, hvor en gruppe arkeologer netop har gjort et så mærkværdigt fortidsfund som en enhjørningehule. Hvor har man fundet en enhjørningehule? Anne, er det i Kina, i Japan eller Nordkorea? Ja, det er ikke Nordkorea. Så har vi nok ikke hørt om det. Vi gætter på Japan. Vi gætter på Japan. Og jeg kan høre, der er en, der hjælper til med at gætte i baggrunden. Men Anne, I gætter forkert. Nå. Det var ikke Japan. Det var enten i Kina eller Nordkorea. Hvad siger du, Henning? Ja, nu sagde man jo før, det var ikke Nordkorea, så siger jeg Kina. Ja, men hende skal du så ikke lytte til i den forbindelse. Nå, okay. Det er Nordkorea. Ja, okay. Muligvis også det eneste land i verden, hvor man kan påstå, at der engang er levet enhjørning. Ja. Det har jeg ikke hørt om, at der har levet ret mange steder i verden. Nå, men vi kom igennem de første rutespørgsmål her med Henning på 4 point, og Anne Mathisen med 1 point. Nu kommer så rutespørgsmål, så er der 2 point til et rigtigt svar. Henning Jørgensen. Det fynske får lov at svare først. Og vi skal et år tilbage i tiden, Henning. For sidste år på den her tid, der var verdens øjne rettet mod FN's klimakonference. Hvor blev den holdt henne? Var det i Brasilien, Danmark eller Sydafrika? Det var sidste år, så var det i Brasilien. I Brasilien, det var i Danmark eller Sydafrika?